Hej, altså velkommen til RepairGuide.dk, og ja, vi skal snakke Philips Hue i dag og teste lidt Philips Hue, især deres nye Philips Hue Essential GU10-pærerne her, som er meget, meget interessante. Og så har jeg taget en Philips Hue Pro Bridge med, som jeg har fået af Philips Hue her for et par måneder siden. Så den her video er en lille smule sponsoreret. Men Philips Hue Essential GU10 skal vi teste i dag, en meget, meget prisvenlig pære. Og den her pære er, normalprisen er omkring en 100 kroneseddel per styk. Da det var Black Friday og alt det her tilbud her, der var de helt nede og kostede lige omkring 50 kroner. En fuldstændig vanvittig pris for en original Philips Hue pære. Med varm hvid i, og så er der, undskyld mit franske, så er der sgu også farve i den her. Der er selvfølgelig en caveat til det her med farven. Det vender vi tilbage til lige om lidt. Men Philips Hue Bridgen her er jo altså udkommet her i 2025. I 2012 kom den allerførste Hue Bridge, fun fact, og i 2016 fik vi den firkantede med HomeKit support og alt det her. Så det er 9 år siden, vi har fået en Hue Bridge. Og undskyld mit franske igen, det var sgu også på tide, at vi fik en ny. Og den her Hue Bridge, den er 5 gange hurtigere processormæssigt end den gamle Bridge, og responstiden er tilsvarende 5 gange hurtigere. Den kan tage over 150 lyskilder, hvor den gamle kunne tage omkring 50, så begyndte det at blive ustabilt. Du kan lave over 500 scener på den her Bridge her uden problemer, og så understøtter den her altså over 50 accessories, tilbehør, knapper og dimmers og alt det her, hvor den gamle altså kun kunne tage omkring en 12 stykker tilbehør. Så det er en meget, meget interessant bridge, og den har det her motion awareness, eller på dansk bevægelsesbevidste områder. Fuldstændig åndssvagt ord. Men motion awareness. Den her bridge, når du har sat den op med kompatible pærer, så kan pærerne se dig i rummet og derved tænde lyset, når du træder ind i en zone. Det skal vi også prøve i dag. Og så sagde jeg, at der var et caveat til den her pære. Det er, at man kan se dioderne igennem glasset. Det kan man ikke på den originale Philips Hue GU10 farvede pære. Men det kan man altså på den her. Så hvis ikke man kan lide at se dioderne, så skal man ikke købe den her. Til gengæld, jeg var lige inde og kigge på prisen på den her originale GU10'er, som jeg har 6 stykker af siddende oppe i stuen. Den har sådan et frostet glas foran, så der kan man altså ikke se dioderne. Men hold lige fast, den pære, den koster 400 kroner per styk. Sådan en trepak hos ProShop koster 1200 kroner. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Så jeg er spændt på at se, hvordan den her den klarer sig. Vi tester den her og den gamle, som jeg har deroppe. Så tester vi IKEA'en. Den kan selvfølgelig ikke lave farve. Og så laver vi en NUS-pæretest også. Jeg sætter de her 4 pærer op på et bræt, og så tester vi dem af. Men inden jeg piller dem af op i stuen, så skal vi lige have testet, hvor meget lys og farve og sådan noget, der kommer ud af de gamle. Dem til 400 kroner, og så dem her, som står til omkring en 100 kroneseddel. Så motion aware skal vi teste i dag, eller bevægelsesbevidste områder. Det kan I godt få lavet om, det navn Philips. og så skal vi have testet, hvor meget lysoutput, der kommer ud af dem her. Men interessante produkter, absolut. Og hvorfor så Philips Hue igen og Bridge? Jamen, den snak tager vi til sidst i videoen. Jeg har mange valide grunde til at vælge Philips Hue Bridge igen. Og jeg kan kun sige én ting, jeg har virkelig savnet Philips Hue. Men den kan vi tage til sidst i videoen, så jeg ikke keder jer med det. Lad os få sat alle de her lyskilder op, og så går vi op og lige tester de 6 lyskilder, originale Philips Hue. Ja, det er det her jo også, men de gamle Philips Hue GU10'er med farve og varm hvid i, inden jeg piller dem ned. Nu vil jeg ikke vise jer opsætningen af en Philips Hue Pro Bridge. Det er fuldstændig det samme som alt det andet. Du bliver guidet igennem installationen her. Du bliver også spurgt, om du vil migrere og alle sådan nogle ting. Så det er der ikke nogen ben i. Men det interessante, det er lysoutputtet på en Philips Hue Essential GU10'er her til omkring en 100 kroneseddel kontra den, der koster 400 kroner. Ja, Philips Hue har altid været stinkende dyrt, men det virker jo bare. Det ved vi alle sammen. Her er vores stue. Der sidder 6 Philips Hue
GOT-spot, altså de gamle, skal vi kalde dem det, dem med det frostede glas på, der hænger for 2.400 kroner op i loftet her. Og nu har jeg lavet sådan en farvepalette heroppe, men det er uinteressant. Lad os gå over og skifte lyset her. Og så lad os lige se styrken. Vi er altså på 100% nu. Jeg har også låst exposure på kameraet, så kameraet begynder altså ikke at ændre sig. Så det her, det er de originale Philips Hue pærer, og så sætter vi Philips Hue Essential GOT'erne op om lidt. Der er fuld blæs på det her lys. Lad os prøve en gang at tage en lidt koldere hvid. Lidt bedre arbejdslys, så kommer der jo altså også lidt mere output på. Men vi kommer til at sammenligne dem her. Jeg sætter dem op side by side, når vi har fået de andre op og køre. Så lad os lige tage nogle farver. Lad os tage dem alle sammen og sætte dem op i en blå farve her. Der er jo ikke noget galt med farverne. Det er der bestemt ikke. Der kommer jo selvfølgelig ikke så meget lysoutput på, når det er farvet pære, så er det typisk lidt sværere og meget, meget flot magenta. Det ser hamrende godt ud, og man kan jo ikke se dioderne på dem her. Lad os prøve en gang at vælge en rød. Den røde bruger jeg jo i forhold til alarm. Hvis jeg har en røgalarm, der går, så skifter alt det her lys til rødt. Lad os gå ned i noget grønt. Og de her pærer er altså tilsluttet min Homey Pro 2023 direkte og kører ikke på Philips Hue. Det er også en snak, vi skal have lidt senere, fordi prøv at se der, at der er noget latency på nogle af pærerne. De skifter altså ikke lige så hurtigt. Lad os lige prøve en gang. Blå. Der gik det rimelig stærkt. Tilbage. Jo, lige nu, der reagerer de okay. Men jeg oplever altså også en hel del popcorn-effekt. Lad os tage den allervarmeste, jeg overhovedet kan få på dem her. Og det er altså fuld styrke det her. Lad os prøve en gang at skrue ned til halvt. Der, 50%. Det er fine lamper. Jeg kunne dog godt tænke mig en lille smule mere knald på, når vi er oppe i fuld blæs. Men der er den varme altså ikke så kraftig i lyset. Hvis vi giver den lidt koldere lys, så får vi lidt mere power på. Der var igen lidt forsinkelse. Lad os sætte den i midten. Så fik vi skiftet 6 pærer her i huset til Hue Essential, og jeg har taget de her almindelige Hue White and Color ud, dem der koster 400 kroner. Jeg er spændt på at se sammenligningen. Så skal vi ikke prøve at lige løbe de nye pærer igennem med alle farverne, og så prøver vi at sætte dem op side by side, og så tager vi lige en runde til, så kan I se henholdsvis dem her, og så de nye pærer. Om en prisforskel på 300 kroner per styk, om det er fair, eller at de her GOT og Essential, de rent faktisk kan gøre det fint. Og så skal vi prøve at sætte det her Motion Awareness zoner op, eller bevægelsesbevidste områder. Åndssvagt ord. Men jeg synes altså, at lysoutputtet på dem her, det er jo ikke sådan, så jeg kommer ned og ser, hold da op, der er sket en masse, det er meget dårligt lys. Nej, det er det faktisk ikke. Men vi prøver også lige at sætte dem op på et bræt og pege dem ind på væggen, så kan vi rigtig se, hvor meget lysoutput der er. Vi kan også se farverne, tænker jeg, hvor gode de er op mod hinanden. Også op mod en nuspære og en IKEA, som selvfølgelig ikke er farve, men vi prøver det hvide lys alligevel. Så fik jeg skiftet alle pærerne. Nu er der altså Philips Hue Essential GOT'er, der sidder i loftet, som koster en fjerdedel af de andre. Lad os lige gå tilbage til neutral hvid igen. Jeg kan ikke se forskel på dem her og så de andre. Varm hvid og så en neutral hvid. Lad os gå over og kigge på nogle farver. Vi har en grøn her. Meget, meget flot grøn faktisk. Lad os gå over i en blå. Også en flot blå farve. Jeg kan ikke se, om der er forskel, men det kan vi se, når vi sammenligner her. Så tager vi lige en magenta. Dyb, flot magenta.
den ser altså dybere ud end de andre pærer. Og så en rød. Den er i hvert fald rød, den der. Den er ikke sådan fesen rød. Jeg synes, den anden var lidt mindre rød faktisk end det her. Det er meget, meget dyb rød farve. Og så over i lidt orange. Skal vi tage en gul? Det er der ikke noget. Der er ikke nogen pærer, der kan gult. Og så læg mærke til, at der er ikke nogen latency. Der er ikke nogen pærer, der hænger efter og kommer sådan drypvis popcornmæssigt. Jeg har altså oplevet, at de andre pærer, det er ikke pærernes skyld, men på grund af, at jeg havde dem direkte i Homey og ikke hen over en bridge, så var det altså noget popcorn en gang imellem. Eller ret tit faktisk. Det her, det ser rigtig, rigtig fint ud. Lad os lige se mit lille test setup her. Jeg har sat et bræt op her. Præcis 1 meter fra væggen her. Vi sætter lige kameraet, så vi kan se alle lyskilderne. Og i stuen har jeg ambient belysning i varm hvid på 50% med de loftpærer, som I så før. Så lad os lige prøve en gang at gå pæren igennem. Øverst har vi Ikeas varme hvide pære. Vi har nummer 2, Philips Hue Essential, den nye her. Så har vi Philips den dyre som nummer 3, og så har vi Nus Matter-pæren som nummer 4. Og Nus understøtter ikke varm og kold hvid, der er kun hvid, men selvfølgelig farve i. Og den øverste IKEA understøtter ikke farve, så den må vi altså udelukke, når vi viser farver. Og de 2 øverste, IKEA og Philips Hue Essential, er tilsluttet min Philips Hue Bridge Pro. Og så har jeg den dyre Philips, som er tilsluttet via appen Philips uden Bridge i Homey. Og de er alle sammen tilsluttet Homey Pro. Så lad os prøve en gang at tænde alle lyskilderne her. Jeg har sat dem op i en gruppe. Og det var vist Nussen, der kom først der, og så den dyre Philips. Og lad os lige prøve det en gang til. Ja, Philips Hue uden Bridge og Nussen er klart de hurtigste. Og så kommer IKEA'en og Hue Essential er faktisk ret ens lige bagefter. Ser det ikke sådan ud? Jo. Men der er selvfølgelig en lille smule latency, fordi de 2 øverste altså kører via min bridge. Så sådan er det bare. Men vi kan jo se forskellen her. Jeg håber jeg, man måske kan se på kameraet. Men hvis jeg skruer lidt mere ned, så kan I måske... Vi var på 50%. Lad os gå ned på 10%. Der er meget lys på den her nuspære, trods det, at vi er på 10%. Så det er ikke en pære, man skal bruge, hvis man gerne vil dæmpe meget ned i hvert fald. Men vi kan se forskellen. Den der Hue Essential, den bliver lidt mere rødlig i det, fordi der er jo altså nogle røde dioder, der skal gøre, at vi får varm hvid. Vi har ikke ægte varm og kold hvid, så vidt jeg ved, i den pære her. Men lad os lige prøve at skrue lidt mere op på 75%. Så er der fuld smadret på. I skal nok få lov til at se det op af væggen bagefter, så bliver det lidt nemmere at se. Men 100% her, der er det Nussen, der vinder 100%. Og så kommer IKEA'en bagefter med fuld knald på. Og så vil jeg sige, at Hue Essential faktisk er skarpere end den dyre Philips Hue her. Det kan I nok ikke se på kameraet. Men lad os prøve at vende kameraet om, så vi bedre kan se det op mod en væg. Så er det måske lidt nemmere at se både farver og hvor meget lys, der egentlig kommer ud af hver enkelt pære her. Ja, det bliver en meget videnskabelig test det her. 1 meter er alle de her lyskilder fra væggen af. Og der er selvfølgelig en lille smule højdeforskel på dem. Men lad os nu se, om vi ikke alligevel kan finde ud af det her. Jeg skal lige ud og slukke hver enkelt her. Sådan der, så er hele gruppen slukket. Lad os starte ud med IKEA varm hvid.
Og så lad os gå ind på den. Vi er på 25% i lysstyrke. Lad os øge den til 50. Så er vi på 50. Vi kan sætte dem op side by side bagefter, så kan vi se de forskellige pærer. 75% fra IKEA og 100% fra IKEA her. Og igen, jeg har låst kameraet, så kameraet skulle altså ikke ændre hvidbalance eller exposure eller noget som helst. Det var IKEA'en. Lad os hoppe over til vores nuspære. Og den står også til 25%, og der er jo altså ikke varm hvid, den her, det er bare hvid. Lad os øge den til 50. Der er meget godt knald på den her nuspære. Den er heller ikke særlig dyr, faktisk. Vi sætter den til 75. Og så lad os prøve at skrue helt op på 100 her. Det gav en lille bitte smule ekstra, men den har et rigtig godt diffust lys. Den er ikke så keglecentreret, hvis man kan sige det sådan, som IKEA'en var. Lad os lige prøve at tænde IKEA'en igen. Ja, der kommer lidt mere det her runde lys her. Det er der altså ikke på nuspæren her. Lad os lige prøve at tænde den igen. Ikke på samme måde i hvert fald. Det var nus og IKEA. Lad os tage vores gammeldags, den dyre Hue her. Og så lad os tænde den. Og den er tændt på 25% nu. Og så lad os skrue den op til 50. Her har vi 50%. Og her har vi 75%. Og her har vi 100%. Og hvis vi går over og kigger på farven, vi er altså i den varme hvide, skal lige siges her. Men det er fuld knald på den varme hvide. Så lad os prøve at slukke den, og så lad os tænde vores Hue Essential. Og så gå ind på den. Vi er på 25%. Lad os øge den til 50. Her der er 50%. Her har vi 75% på Hue Essential til 96 kroner. Og fuld knald på den. Skal vi tage dem alle sammen helt særskilt. Det her det er Hue Essential G10'eren. Det her er den almindelige dyre Hue, også 100% styrke i varm hvid. Her har vi IKEA'en på fuld knald, også i varm hvid. Og her har vi altså nussen i 100%, men der er altså ikke varm hvid her, så der er meget godt blæs på lyset. Det er jo lidt unfair at gøre det her, så lad os lige gå ind i vores light group, og så sætter vi lige alle sammen til en neutral hvid. Sådan der. Og 100%, så kan vi lige løbe dem igennem hver især. Vi starter ud med IKEA 100% neutral hvid. Den er her. Så tager vi Hue Essential i 100% i neutral hvid. Vi tager vores dyre Hue 100% i neutral hvid. Og så tager vi vores nus 100% i varm hvid. Nussen er helt klart den bedste til at blende det her, diffuse det her lys her. Det er der ikke nogen tvivl om. Men sådan er det. Lad os teste noget farve. Jeg er nødt til lige at lave en ny gruppe, fordi IKEA'en kan jo altså ikke vise farve. Så vi laver lige en ny light group her. Sådan der, så kan vi gå ind her og skifte farve på dem alle sammen. Jeg har sat alle pærerne til 100%, og vi starter med blå, og her er det Hue Essential. Den kunne måske være en lille smule mere blå. Det kan man måske fintune. Nu kører jeg bare samme farveskema på dem alle sammen. Men Hue Essential, og så tager vi den dyre Hue her. Den er lidt mere blå her, i det her farveskema i hvert fald. Og så lad os prøve nussen. Også en fin blå farve. Fin diffused. Lad os gå ind og skifte farven her til en flot magenta. Her er det Philips Hue Essential her. 100% styrke. Den dyre Hue her. Flot spot er det i hvert fald, der kommer ud af den her, hvis man gerne vil have den som spot. Og her er det
nussen her til sidst i en nærmest lilla farve. I rød her, ganske fin. Den dyre hue her, igen, den laver et lidt mere spotlys end de andre. Og så til sidst vores nus matter. Den sidste farve, og det er grøn her. Og så lige få dem slukket alle sammen. Her er det Philips Hue Essential i grøn. En pære til 96 kroner. Og her er det den dyre Philips Hue. En pære til 400 kroner. Og til sidst, så har vi vores nus til omkring 75 kroner, som altså kører matter. Det var alle lyskilderne kastet 1 meter op på væggen, kold og varm hvid, og så alle farverne. Så nu har du måske allerede en favorit, du har fundet. IKEA'en koster vist 79 kroner, tror jeg det er, men der er selvfølgelig ikke farve. Så er der nuspæren, som har flotte farver, masser af styrke, den kører matter, og så koster den omkring en 75 kroner. Der er selvfølgelig links til alt det her nede i beskrivelsen. Men en rigtig fin test, synes jeg. Nu har I hvert fald en bedre forståelse for, hvordan de her pærer, de arter sig. Så var der jo det her bevægelsesbevidste område, Motion Aware. Nu sidder mine lyskilder ikke optimalt, men det kan I se lige om lidt. Men lad os gå ind i indstillinger, lad os prøve det alligevel, og så gå ind i bevægelsesbevidste områder. Her kan vi oprette et område, og man kan også klikke her, hvordan virker det. Så kan I se her, hvordan det her med de her Zigbee-radiobølger, de bliver brudt, og så tror det her system, altså, eller forventer det her system, altså, der er nogen i området. Lad os prøve at oprette et område alligevel, og jeg har et område her. I stuen her har vi lige sat 6 lyskilder op. Lad os prøve at se, om vi kan vælge nogle enheder. Vi kunne godt tænke os, man skal have minimum 3 enheder for at kunne lave det her. Kun kompatible enheder i stuen er angivet her. Hvis man har nogle lidt ældre af de her Philips Hue-pærer eller IKEA, et andet mærke, så kan man altså ikke gøre det her. Men jeg ved ikke, om vi kan hakke dem alle sammen af. Nej, maksimalt 4 enheder. Nu ved jeg jo så ikke, hvilke der er stue 1, 2, 3 og 4. Det er også lige meget, vi prøver alligevel. Vi skal forlade området, og så vil den lave en kalibrering. Så nu beder jeg Zoe om at gå ud af køkkenet, og så tager jeg lige min kaffe med, og så prøver vi at kalibrere det her område. Lad os kalibrere dit Motion Aware område. Sørg for ingen inklusiv kæledyr. Nu ligger Milo og sover, men vi gør det alligevel. Han ligger meget stille. Nu får vi en kalibrering af området. Der er 10 sekunder tilbage. Så prøver den på at finde ud af, hvordan radiobølgerne bevæger sig rundt i området. Der er oprettet forbindelse. Området er oprettet. Nu skal du vælge, hvad der skal ske. Okay. Jeg tror, jeg lige opretter et nyt område, og så siger vi køkken. Der er 4 tilgængelige enheder, fordi der er ikke så meget interferens. Næste. Køkken, der har jeg tilfældigvis de 4 spot, så kan vi bruge dem. Og vi forlader området og prøver at køre en kalibrering. Og så skal vi vælge igen, hvad der skal ske. Vi kalder lige det her køkken. Nykken, ja, whatever. Styr belysningen. Vi vil gerne have, at køkkenet her, det tænder. Næste. Og vi kunne godt tænke os, at det her bare være en daglig standard scene. Man kan jo altså også vælge sine scener, hvis man har lavet noget her. Jeg tilpasser lige stuen her. Sådan der. Så ser vi. Jeg forlader lige området her. Jamen, så har vi 2 grupper. Vi har stue og køkken. Lad os prøve at gå ind i stueområdet her og se, om vi kan få en bevægelsesdetektering. Bevægelse er opdaget her. Nu ved jeg så ikke, hvorfor stuelyset egentlig ikke tændte. Har jeg fået lavet et eller andet forkert? Lad os prøve at gå over køkkenet så i stedet for. Der bevægelse er opdaget. Vi kan også sætte følsomheden op. Vi kan sige højt. Lad os prøve en gang at sige højt til stuen, og lad os prøve at sige højt
til vores køkken. Lad os prøve at gå tilbage til køkkenet og se, om der skete noget med den følsomhed der. Ja, bevægelse opdaget. Den er lidt længere tid om at komme med det der grønne bevægelse opdaget. Men der kom den, men den blev der opdaget. Jeg ved ikke lige, hvorfor mit stuelys ikke tænder. Lad os prøve at gå over i vores stueområde her. Bevægelsen er i hvert fald opdaget. Jeg ved ikke lige, hvorfor at det ikke tænder deroppe. Jeg ved ikke, hvor meget jeg vil bruge det her, men jeg synes, det er meget sjovt at lige lege med det. Nu er det jo altså ikke optimalt, som I så på den her lille grafiske tegning her. Man bør have lyskilder forskellige højder i rummet, før at det her det virker optimalt. Men ingen tvivl om, at hvis man fintuner det her, så tror jeg godt, at det her rent faktisk kunne komme til at fungere. Nu har jeg jo alle mulige presence sensor og alt muligt andet i huset, så det er ikke noget, jeg vil bruge i Philips Hue-systemet, men måske har du en bedre erfaring med det her, end jeg har. Lad os gå ned og tage en konklusion på den her lange video, og hvorfor at jeg er tilbage på Philips Hue-systemet. Det kunne måske være interessant for nogle af jer at høre. Ja, det var dagens video med lidt Philips Hue Bridge og lidt nyt lys. Vi er ikke helt færdige nu. Vi skal snakke om, hvorfor at jeg har valgt Bridge igen. Men nu er Philips altså ude med deres nye Pro Bridge, og man kan migrere fra en gammel bridge over til en ny bridge gennem softwaren, når man sætter den her op. Har man flere af de gamle bridges med lys på, det er der nogle af jer, der har derude, der både har 2, 3 og 4 bridges, så kan man altså migrere hver enkelt bridge over til den nye Pro her. Så vidt jeg ved, får du ikke automatiseringerne med fra dine gamle bridges, så der er altså lige nogle ting, der stadigvæk skal sættes op, men man kan. Og vores forventninger til lys herhjemme opfylder den her nye Essential 100%. Det er virkelig en lækker pære til en fjerdedel af prisen af dem, jeg havde siddende op i min stue før. Der er slet ikke noget at komme efter, og prisen den er altså bare i orden, specielt når der er tilbud på. Så virkelig lækkert lys her fra Philips Hue. Og hvorfor så Philips Hue Bridge igen herhjemme hos os? Nu har jeg et års erfaring med at køre lys direkte på Homey Pro. Både Philips, original Philips Hue-lys og også IKEA-lys. Og det kører, ja, men jeg får rigtig meget popcorn-effekt, når jeg tænder lyset. Og det er lidt fra dag til dag. Nogle dage, der tænder lyset sådan ret hurtigt. Andre dage, der er det sådan noget blub, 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 blub. Så popper lyset op, og når jeg skifter til en farve eller et eller andet, så er der flere pærer, der hænger efter. Nogle gange op til flere sekunder. Og det er ret irriterende. Og en anden vigtig faktor for os herhjemme, som jeg virkelig har savnet meget, det er at kunne dæmpe lyset op og ned trinløst. Det kan man ikke inde i Homey, uanset hvilken lyskilde. Så kan man lave nogle ninja-tricks, men det kommer sgu aldrig til at fungere særlig godt. Så jeg har også taget kontakt til Smartkontakten og spurgt, om de ikke ville sende mig nogle kontakter her til Spanien. Og de har været så søde og faktisk sende nogle kontakter hele vejen fra Danmark til Spanien. Så tak for det. Det var rigtig, rigtig fedt, at jeg kunne få fat i dem her. Fordi med de her Friends of Hue-kontakter, så kan jeg nu altså dæmpe mit lys trinløst op og ned glidende. Og jeg kan jo næsten lave hvad som helst af funktioner på de her knapper. Så nu er lyset herhjemme altså bare totalt i orden igen. Lyset tænder prompte, farverne skifter prompte, og jeg er tilbage til at bruge Philips Hue-scener, som meget, meget nemt kan aktiveres inde i Homey, og det fungerer simpelthen perfekt. Fordelen ved det her er jo også, at skulle Homey-systemet gå ned, jamen så virker alle mine knapper altså uden problemer. Og jeg kan også bruge Philips Hue-appen uden problemer. Så lyset det kommer til at køre videre, selvom Homey er nede, eller der er et eller andet med Homey. Det er jo altså set før. Så kontakter fra Smartkontakten, dem har jeg savnet. Det bliver rigtig fedt at få det sat op igen. Zoe glæder sig også til at kunne gå ind i soveværelset og bare lige trykke på en knap og tænde sengelyset, eller tænde skabslyset, eller hvad det nu måtte være, på en knap. Man kan sige meget om smart home, men knapper, det er altså helt i orden en gang imellem. Der skal sgu nogle knapper til for at styre en smart home til tider. Men meget, meget tilfreds med de nye Essential pærer her fra Philips Hue. Det må jeg sige, de læner sig
100% op af deres standardpære. Der er lidt mere spotlys i de andre standard, men det kan jeg sagtens leve med. Til 96 kroner stykket, så er jeg fuldt tilfreds. Og tak til Philips Hue for at sende mig den her ProBridge. Det har været en fornøjelse at sætte den op. Jeg kan tydeligt mærke, at lyset tænder hurtigere, end det har gjort før. Og vi snakker jo millisekunder, altså måske enkelt eller tocifret millisekund i forsinkelse ved at bruge en bridge i kombination med Homey, frem for at have lyskilderne direkte på Homey. Faktisk så synes jeg, at oplevelsen er meget bedre, fordi lyset tænder prompte, og der er ikke noget popcorn-effekt eller noget som helst. Så super fede produkter fra Philips. Kan I have en rigtig fed dag. Der er links i beskrivelsen, hvis du skulle være interesseret i nuspærerne. De er også ret fede, hvis man vil køre matter. Men kig ned i beskrivelsen, og så ses vi snart igen. Hygge. Hej hej.